Hvordan tror du, skolen var i gamle dage? Jeg tror, det var sådan rigtig vigtigt at lære det lige ved, uden man så børnene. Okay. Kan du godt lide at gå i skole? Ja, det kan jeg faktisk godt. Hvorfor? Fordi at man har mange venner i skolen, og man skal jo have en god uddannelse, så der man kan tjene penge. Okay. Hvad er din holdning til skolen? Jeg ved ikke, hvad. Det betyder, hvad synes du om skolen? Jeg synes, skolen den er rigtig god. Var der noget? Væsenbrug i hvert fald. Okay. Hvis du kunne ændre noget ved skolen, hvad skulle det så være? Frikvartererne. Så de kunne være lidt længere. Okay, tak. Tak, Sina. Hvorfor valgte du at skifte til eller være lærer på Santa Birgitta skole? Det var fordi, jeg fik tilbudt et job nærmest. Jeg var lige færdig som skolelærer, og så vidste jeg, at de manglede en lærer herovre, og så fik jeg job. Så det er jeg rigtig glad for. Yes. Er du klar for et interview? Ja. Okay. Kender du noget til det kapel, der var i det her rum engang? Ja, det gør jeg. Må jeg høre? Ja. Kapellet var ikke et helt normalt kapel. Det var et kristne kapel. Folk blev begravet herinde. De kom herind for at bede til Gud om at komme i himlen. Okay. Er der mere, du vil spørge mig om?